få lidt substans omkring den her model og en dybere forståelse for, hvordan den kan berige jeres projekt. Jeg havde et par spørgsmål, som jeg lige vil kommentere på. Den ene, det var den klassiske. Hvordan kender man forskel på, hvornår det er P og hvornår det er L? Hvornår er det politisk, og hvornår er det lovgivning? Fordi det, der er jo en overlap. Jeg plejer at bruge den tilgang, at det politiske, det er de drøftelser, der er. Eksempelvis, hvad er der nogle drøftelser? Aktuelt er der nogle drøftelser. Hvad sker der med hensyn til England og deres afstemning den 23. juni? Skal de være med, eller skal de ikke være med i EU, og hvilke konsekvenser får det? Det er sådan politiske drøftelser. I forlængelse af det vil der komme en hel del lovgivningsmæssige, hvor man så beslutter både på nationalt og på internationalt plan, hvordan man forholder sig til det. På samme måde er der en diskussion med hensyn til politiske diskussioner med hensyn til droner i forskellige udvalg. Jeg ved ikke lige, hvilke udvalg de diskuterer det, men der skal nok være et udvalg, der forholder sig til det. Og så bliver det sat over til et eller andet styrelse i... Er nogen, der har fat i en styrelse, der har med droner at gøre? Jeg ved ikke, hvem... Trafikstyrelsen og Luftfartsstyrelsen. Trafik- og Luftfartsstyrelsen. Bingo, ja. Jeg også har fat i Trafik- og Bygningsstyrelsen på den her. Så på i den måde, så ved jeg, okay, det er så dem, der ligesom arbejder med det. Hvordan skal I så sikre, at I får information omkring det, som de laver? Er det gennem lovgivningstiden? Er det ved at få en kontakt til en? Er det ved at gå ind på biblioteket og sige, at vi vil gerne have det materiale, som bliver leveret fra styrelsen? Har de en nyhedsbrev, altså? Tjek, hvordan får I ligesom... Ja? Jeg har bare fundet sådan en hjemmeside, hvor der er sådan et helt dokument, en fokusgruppe eller en god gruppe, der har undersøgt tendenser i alle lande omkring Danmark og fremtidige udsigter med, hvad brugende ting er. Så der står en hel masse ting om, hvad der sådan kan komme fremad. Men det ligger ikke i styrelsen? Nej, det gør ikke. Og det er styrelsen, der står for det forberedende, som bliver lovgivning, så det er dem, vi ligesom skal have fingeren på pulsen. Alle de der ting, du nævner, der ligger inde på styrelsens hjemmeside. Godt! Det er noget af det første, man finder. Super! Og det virker til, at de selv er rimelig tilfredse med den måde, det fungerer på lige nu. Og den måde, det fungerer på lige nu, det er, at der bare er nogle regulative krav, og så kan man få dispensation, som ikke behøver overholde. Og så vurderer de alt på sagsbasis. Ja! Det har de fint med. Så jeg tror, at fremtidig lovgivning, det skal man se på politisk hold, at det kommer i sådan en del, f.eks. en vækstpakke eller sådan noget, at man gerne vil prøve at booste eller andet. Det skal nok i EU, der kommer og siger, kommer med nogle regler, som vi så skal indordne os under. Så var der også en gruppe, der sidder og arbejder med noget med pesticider. Så, hvor hører den egentlig til? Jamen afsættet, Rosi, afsættet er at man ønsker environmental, men jeg skulle sige, det bliver udmøntet i forhold til noget lovgivning, som så har konsekvenser for det økonomiske. Min pointe er, at det er blot, at I ser, ved at ligesom kunne få det frem, så viser I også, I forstår, hvordan at det ene område i analysemodellen kommer til at påvirke de andre områder, og hvad rækkefølge det kommer til at ske. Så det var de grupper, jeg talte, noget at tale med, det var godt tilfreds med den progression, det ligesom var den dybere forståelse, det gav jer. Det næste, I skal have fat i, det er sådan set at få indarbejdet de 7 P'er. Hvilket niveau vil I arbejde med de 7 P'er på? Det er sådan set det første spørgsmål, I skal stille jer. Den der pastelanalyse, den var i stor udstrækning, som jeg skrev på sliden, as is. Med en lille slant i forhold til to be. Hvordan sikrer I jer to be? Den der brugen af de her 7 P'er, som I nu skal til i gang med, det bliver meget mere i
retning to be, hvordan forestiller I jer, at de her redskaber skal sættes i brug? Altså redskaber under de 7 P'er. Så det bliver ikke, hvordan man aktuelt går ind og griber det, fordi det her, hvis I kan huske fra jeres PLC, Product Life Cycle, I er jo helt ude i degenereringsfasen. Så der, hvor I ender og snakker om de 7 P'er, det er sådan set mere omkring implementeringen. Så det er sådan nogle fremtidige scenarier, I skal til at sidde og arbejde med. Før I gør det, så synes jeg, det var interessant at høre en diskussion, som I havde i forhold til jeres projekter med Aarhus Kommune. Jeg har prøvet at appellere til det før, men inden I går i gang med at bruge de 7 P'er, så skal I sætte jer ned, og så skal I bruge lidt tid på at sige, hvad forventer vi status er på vores projekt, når vi afleverer opgaven? Jeg ved godt, det er svært, men I er nødt til ligesom at prøve at sige, det er cirka her, vi gerne vil lande. Det er det, vi gerne vil levere. Fordi når I har blik for det, så kan I gå ind og sige, hvordan skal de så 7 P'er, hvordan skal de være i spil, når vi afleverer opgaven, og hvordan skal de være i spil på et senere tidspunkt, eksempelvis når det skal kommercialiseres. Fordi ellers så bliver det for spredt fægtning. Så jeg er nødt til at have en præcis forståelse af, hvad I forventer af jeres projekt på opgaveafleveringstidspunktet, og hvad I kan se, jeres projekt kan udvikles til på et senere tidspunkt. Når I har de fikspunkter, så kan I så gå ind og så adressere de 7 P'er. Og sige, hvordan skal situationen være? Hvor klar skal vi være, eksempelvis i forbindelse med prisfastsætningen? Hvor klar skal vi være i forbindelse med den tekniske udformning af dronen? Det er nogle tough decisions, men jeg er nødt til at tage dem, for ligesom at kunne komme videre og få noget operationaliserbare i jeres projekt. Så det er det, I skal i gang med nu. Sandra, er du med? Yes. I skal starte med at definere, hvor er vores projekt ved afleveringstidspunktet. Hvor skal den være på et senere tidspunkt? Og så skal I arbejde med de der 7 P'er. Så når vi kommer tilbage, så tager vi en præstation. Både et hold, der laver præstation med hensyn til bestillen, og et andet hold, der laver præsentation i forbindelse med de 7 P'er. Og så gør vi status, og så begynder vi at kigge på den næste model. Ikke at forglemme niveauer. Når jeg kommer rundt til grupperne nu, så mit kvarter, 20 minutter, så vil jeg spørge jer, hvilket niveau det er, I arbejder på. Så det skal jeg også lige have styr på. Det var meget. Og det skal I så bruge 3 kvarter på. Og så en pause. Det vil så sige 55 minutter. Så. Et status ved projektaflevering. 2. Projekt. Og det kan være, det er op til jer at definere, hvad er realistisk projekt. 3. Situationen. Så præcis som I nu kan. 7 P'er. 4. Niveau. 55 minutter. Hvad er klokken nu? Kvart over 10. Kvart over 10, så bliver den 10 over 11. 11-10. 2 gange præstation. Go for it!
Det hedder projektaflevering, og så er I i stand til at sige, hvordan skal det projekt se ud? Jamen, så har I jo de spørgsmål, som I skal have adresseret fra nu af og til I afleverer. Og det er jo relevant at have det med i forhold til Project Review, som kører i næste uge. Så nu begynder der at komme kød og blod på, ja. Er det ikke bare din problemformulering, på en grund? Det er de spørgsmål, du vil arbejde med fremover siden. Nej, jeg ved godt, Jan han vil sige, hvad er jeres problemformulering? Fred være med det. Altså, have en problemformulering, og så kunne sætte den ind i den der pentagon, og så er I home safe i forhold til Jan. Men er det ikke det samme? Altså de spørgsmål, nej, du vil arbejde med, og din problemformulering, er nej, det samme? Problemformuleringen, det er simpelthen kernen i det spørgsmål, man vil svare på, og hvor det, som jeg vil have jer til at forholde jer til, det er, hvad er det for nogle teorier og modeller og konkrete løsninger, som I når frem til. Fordi at det, så går jeg nemlig videre herud og siger, jamen de konkrete løsninger, I ved som afsæt, der skal være noget teknik. Godt, hvad er det for en teknisk problematik, I vil adressere? I kan jo vælge mellem mange forskellige tekniske udfordringer. I skal have adresseret en teknisk udfordring i jeres projekt. Godt. Vel, hvad er det for et projekt, som I vil... I skal også kigge på et eller andet økonomisk. Et forretningsingeniør. Så I skal forholde, hvad er det specifikt forretningsmæssigt, som I vil fokusere på? I vil fokusere på, om det kan svare sig at etablere en selvstændig virksomhed inden for det her område. Og hvor I har en delvis løsning omkring det tekniske. I har en udfordring i forhold til det tekniske. Hvor I så fortolker det tekniske som de forskellige kreativitetsmodeller. Er vi enige? Ja, lige... Derfor bliver vores teknologivurdering også en smule abstrakt. Ja, men jeg skal bare lige sikre mig, at det er den måde, I ligesom har fået det afstemt med Hans. Godt. Så skal det være noget organisatorisk, hvad det ellers er af emner, som I er inde omkring her. Noget med strategi, hvis I vil bruge noget af FINS. Så hvad er det for nogle ting, som I vil have med omkring det her? Og så siger man, okay, så kører I så videre, og så siger I, hvis det her det er de ting, som vi har, hvad er det for nogle milepæle, hvad er det for en viden, vi skal have? Vi skal have talt med Aarhus Kommune i morgen, godt, hvad er det for en viden, vi skal have fra dem? Er der andre, vi skal have noget viden fra? Ja, I skal sandsynligvis have noget med hensyn til at kunne løse den tekniske, fordi det har Aarhus Kommune ikke. Hvem skal det være? Hvad er det for en viden, vi skal have? Hvornår sætter vi nogle milepæle, sådan at vi ikke lige pludselig har det hele og skal have en hel masse ting, vi skal have løst inden for de sidste 10 dage? Og det kan være, at det er den der, omkring det der med viden, need to viden og nice to have viden. Du havde også en anden tilgang, som du havde fra projektledelse. Moskva-metoden. Hvis I kender den. Det er jo fint nok at kunne smide den ind, selvom det ikke er det, jo egentlig har fra jeres tidligere uddannelse. Godt, så brug den. Og på den måde, så bliver vi mere og mere konkret i forhold til, I får afleveret jeres projekt. Og det, så bliver jeg spurgt, hvad med en animationsvideo i forhold til projektet? Og mit svar er, ja, hvis I synes, det er et kvalificeret valg, det I bliver vurderet på, det er, hvad er det for nogle valg, som I har truffet? Hvad er det, I har valgt at fokusere på? Det er sådan set den her. Videre hen, så er det den her med hensyn til kvalificeret og hvordan I bruger det. Så I bliver vurderet på de valg, I har truffet, om det er nogle kvalificerede valg, om det er kvalitet i den måde, som I bruger det. Kvalitet er blandt andet, hvordan, hvis I vælger at bruge pastel, som vi har brugt lidt tid på i dag, hvad er det for niveau, hvordan vil vi bruge den, hvad er det vigtigt i den her model, hvordan kan vi bruge den her model på et senere tidspunkt. Om det er PLC'en,
Hvad er det, vi forstår ved den? Hvordan vil vi bruge den? I havde en fin tilgang i forhold til PLC'en dernede. Super! Og så sidst, men ikke mindst, at der også er en sammenhæng i det. Så det er det, vi stille og roligt arbejder os hen imod fra gang til gang. Som jeg siger. Yes! Og med de ord, så vil jeg give ord til dig, det er pastelgruppen. Yes. Ja. Ja. Vi laver noget med noget droner i nogle væksthuse og sådan noget, så kigger vi lidt på, hvordan det kan blive påvirket af de forskellige ting. Så hvis vi starter med det politiske, jamen så har vi, altså hvis vi skal gå helt langt ud, så har vi noget med Schengen-samarbejdet, netop på grund af flygtningen lige nu, om det kunne bryde sammen, fordi at mange af dem, der arbejder i de her drivhus, det er typisk østeuropæer og sådan noget. Så hvis du Schengen bryder sammen, så har de ikke den billige arbejdskraft, som man måske kunne erstatte det med vores. Så på den måde kan man, hvis man sådan tager det helt store perspektiv, så er der noget politisk, der kunne påvirke det på den måde. Ja, og den hænger lidt sammen med lovgivningen, som i fremtiden godt kunne give nogle begrænsninger. Nu er der ikke rigtig så mange lov for indendørsflyvning, men... Der er ikke nogen lov for indendørsflyvning, men jeg har stadig det, der hedder arbejdsmiljøloven, som selvfølgelig siger, at der er ikke nogen, der er kommet til skade med... Det er sådan helt lidt overordnet i hvert fald, ja. Så vi forventer, at den tager over der. Ja. Jeg kan ikke se så meget. Ja, det er økonomien. Det er jo selvfølgelig, der er noget med, at vi kan få nogle, man får nogle færre lønninger ved det. Det er jo klart, at når man driver en virksomhed i Danmark, så er det jo lønningerne typisk er det presserende. Det er også derfor, vi ser så meget automation, og det er jo også det, vi ligesom arbejder med, at kunne erstatte noget menneskelig arbejdskraft med noget automatiseret, som ikke koster noget at have. Og det er jo ligesom det, vi skal kigge på. Og så snakker vi også om, at det kunne fremme noget økologi, hvis man på en eller anden måde kunne holde sygdommene mere effektivt væk, jamen så kunne det fremme at bruge økologi, så det ville også være et godt synspunkt. Vi tænker specielt, fordi hvis man så altså, tager økologi, og man ikke vil bruge pesticider, så er der en med behov for overvågning og se, om er der nogle bander, der er ved at gå til, fordi de ikke har det her beskyttelse. Ja, præcis. Ja. Så det er jo også en mulighed. Så vi også snakker om i forhold til side, at der måske kommer krav til et eller andet uddannelsesniveau for droneflyvning. Og så havde du, at dig, der havde været inde på det med urbanisering. Ja, det var lidt, hvis vi snakker om det sociale, så har vi også snakket lidt om det her med landby, at vi ligesom flytter, det bliver sværere for arbejdskraft ude, de steder, hvor væksthus typisk vil være. Så derfor så kunne man også argumentere for, at der kunne være et behov for at have det her, fordi at det bliver svært at trække folk ud. Også sådan noget som uddannelsesniveauer. Generelt så uddanner vi os højere nu, så bliver det sværere for nogen, som ikke har nogen uddannelse, som er dem, man vil have i et væksthus. Og så igen, så vil det ligesom måske blive et større behov for en automatisation. Ja, teknologi, der er jo sådan lidt om teknologien. Er der til det, der har vi snakket lidt om batterier. Det tror jeg generelt for dem, der arbejder med droner, hvor langt kan man flyve, og kan det betale sig det hele taget, sådan en flyvende, hvis det nu kun kan flyve i kort tid. Så der er selvfølgelig noget, man skal kigge på, og hvordan det kunne udvikle sig. Også på sigt, at det bliver billigere og billigere at lave en drone, og så skal man have taget det, så skal man også have det i betragtning, at der måske kommer flere konkurrenter senere hen. Jeg tænker faktisk lidt over, at vi snakker lidt om det der med, at hvorvidt det måske skal være et fuldautomatisk system, så der ikke er nogen, der rent faktisk behøves at flyve med den, men at den selv kan flyve hen og smække sig selv op på væggen og så flyve igen, når den skal tage nogle målinger eller overvåge noget. Har lige et spørgsmål, kan jeg se, jeg har noget. Hvis det største problem er batteripakken, kan man så ikke bare tøjre den? Altså hvis man flyver ind i et væksthus nu, jeg ved ikke hvor store sådan nogle er, men jeg forestiller mig, at man kan binde ledning i. Ja, det kan man måske godt, men så skal vi kigge lidt på det, fordi der hænger jo ret mange ting derinde. Det er også noget af det, vi skal kigge på, det er, at der hænger jo alle de her lamper og sådan noget, så man skal jo kunne navigere igennem det hele. Og der kommer også noget med lovgivning, hvordan er arbejdsmiljøloven. Må man flyve hen over folk, der arbejder? Det tror jeg ikke, man må. Så det er nok noget med, at den skal bevæge sig i nogle faste mønstre, lige præcis hen over planterne og sådan noget.
Så der er, men det er rigtigt, men der er nok nogle ting, man lige skal kigge på, hvordan teknologien er der. Vi kigger på droner kontra andre måder at løse det på. Ja, det er nok primært. Ja, for eksempel at sætte sensorer op rundt omkring, eller? Ja, det holder nok nærmere den måde, de gør den tur nu, okay. Og så den måde, vi sætter. Ja. Ja. I dag der har man jo bare en eller anden polak, der går og kigger på en plant. Det er ligesom det, vi sådan skal forholde os til. Ja, der er lige et spørgsmål først, ned, så skal jeg... Hvis man er egentlig sådan rimelig fast afgrænset område, er det så ikke smart at bare sætte en maskine op, som man kan køre frem til dag på? Er der nogen grund til, at det skal flyve? Måske. Det er det, vi skal undersøge. Ja. Okay. Ja, jeg tror. Det var bare et input. Ja, det er fint, for så kan vi bare brede vores emne mega stort så, fordi der er helt sikkert nogle andre måder at gøre det på, hvis man skulle. Ja. Jeg synes, det er hammergodt, at I laver den afgrænsning. Det kan godt være, at I finder frem til, at der er andre løsninger, men det kan tage under perspektivering. Så der er en masse andre løsninger, I har bare ikke ressourcer til at løse. Nu har I valgt, at det er det, vi fokuserer på. Super. Er der en af de der bogstaver i pastel, som I synes er særligt vigtige, som vi vil bruge til jeres videre analyse? Jeg hører en nemlig. Jeg hører et. Ja, økonomien. Altså, det er jo klart det, vi skal kigge på. I skal ind og have analyseret, hvad koster det i forhold til nuværende? Hvad skal man sige, spildet ved det ikke bliver taget i rette tid osv. Og det skal det godt være, at de skal til at bare for os. Om en drone flyver om dagen eller om natten, det er den sådan set ligeglad med. Ja, præcis. Ja, vi skal finde ud af, hvor lang tid det tager. Hvornår den skal være derinde også, ja. Altså forhold til, når nogen arbejder. Jeg synes, det er super godt, at I har fået det skåret ned til det. Og det er nemlig rigtigt, der er en masse andre relevante områder, der kunne være interessante. Hard luck, det er det, I har valgt fokus på. Og det synes jeg egentlig, det er, hvad skal man sige, det er en kvalificeret måde at nå frem til det på. Ja. Super. Skal vi igennem de sidste to, eller mange? Okay. Ja, altså, vi har snakket lidt om det. Det bliver lidt det samme, tror jeg. Ja. Så I vil bruge pastellen, og så vil I, hvis I bruger den, så vil I ligesom køre dem igennem, og så sige, det er den, vi ligesom ser som den vigtige, og T, det kan måske komme i spil i forhold til perspektiveringen, ja. At der er andre løsninger. Ja, altså, vi tænker også altså, lidt med pædet, vi skal også selvfølgelig være opmærksom på, at der kommer nogle specielle regler for at forhindre flyvning og så videre. Så det kan godt ændre hele konceptet, kan man sige. Sidste spørgsmål. Hvad er det for en teknologisk... har I udpeget noget teknologiområde, som I vil særligt kigge på? Ja. I nævnte batteri. Jeg er ikke sikker på, at det er særligt relevant. Det er fint nok. Det kan man altid snakke om, fordi så siger vi bare, at vi udvikler sig. Vi har snakket meget. Det er mere sygdom, som kan monitorering af det, vi vil kigge på. Ja. I samarbejde med Teknologisk Institut, så kan vi finde ud af, hvad for nogle sygdom er der, og kan vi overhovedet kigge. Så vi kan finde ud af, om deres teknologi kan se det, eller kan bruges til det. Og det er jo skide godt valg, fordi det er et kvalificeret valg i forhold til droner. Alle de andre, de kan jo kigge på batterier og så videre. Men for jeres, det unikke, det den adskiller sig fra andre droneopgaver, det kan den gå ind og lave den der detektion. Det vil jeg også tænke ikke, men det er lige præcis det, fordi det er jo sådan en lidt en ny ting, hvis de siger, at nu bruger de UFO der arbejde. Og så det med så ligesom at sende sådan en fuldautomatisk system ind, der både overvåger og de jo planter op og hopper op i jorden eller dræber. I tekst, tager man noget af kontrollen lidt væk fra selve firmaet, så tror jeg, de kunne synes, det var rart, hvis man bare overvågede til en innovation, for dem skulle de selv ligesom tage handling og styre, hvad der sådan skete med deres produkt, kan man sige. Så det giver lidt sikkerhed for dem også. Det er ikke, og skal vi bare bevise, at vi kan gøre det bedre. Billigere. Yes. Og billigere. Ja, jeg tror, det er det. Fedt. Yes. Super. Yes. Det er jo glad for at øve. Yes. Skal vi smide den her op efter 5 måneder? Det kan du gøre. Kan vi sende en procent? Hov! Er der sådan en generelt feedback til vores pastelbånd? Det var det ikke. Så skal vi den der skal vi se. Det har jeg også. Okay.
Yes. Vi har kigget på de der 7 P'er ud fra en idé om, at vi nok vil kigge dem lidt i forhold til en afdeling i virksomheden. Og det vi laver, det er jo sådan noget, det er sådan noget kommunikation mellem forskellige enheder, enten i form af noget video streaming eller i form af noget sensordata og sådan noget. Og det vi gerne vil kigge på her, det er automatisering af produktionsapparater i forhold til at distribuere det. Sådan så at der sidder en eller anden sensor og måler en aktuator et eller andet sted, altså en motor eller lignende, og så kan de måske kommunikere og gøre et eller andet smart. Ja, samtidig kan dataen måske sendes ud i et eller andet system, der kan opsamle det, og så kan man beregne på en masse statistik og sådan noget, som man måske ikke har mulighed for i dag. Men det er ligesom det er et ben, det er en afdeling i organisationen, kan man sige, der står for den del. Vi har kigget lidt på produktionen eller produktet, og det vi sådan... Det vi egentlig startede ud med, det er, at vi har kigget lidt på den tidligere forhold til vores projekt og snakket om, at vi gerne vil bruge en model, der hedder 4C'er, som vi får på et tidspunkt. Hvor produktet bliver erstattet med noget, der hedder convenience. Men i den her sammenhæng, der snakker vi om, at vi har både nogle fysiske produkter, og så har vi nogle services. Og fysisk produkt, det er i form af sådan nogle Raspberry Pis, man sætter op til sine sensorer for eksempel. Og det rigtig smarte ved det, det er, at det er en stor produktion, der eksisterer i forvejen. Så vi outsourcer ligesom vores produktion af hardware til nogle andre, for på den måde at kunne garantere, at der bliver leveret til tiden, og så vi kan koncentrere os om det, vi er gode til, nemlig software. Ja, vi bruger også andre hardware-komponenter, men alt er serieproduceret i forvejen, så produktionen for os sådan hardware-mæssigt handler bare om at sætte ting sammen, der findes. Jeps. Sådan software-mæssigt, sådan product-wise, der tænker vi lidt at kunne lave nogle pakker, hvor man køber lidt forskellige, alt afhængig af ens behov. Altså man kan sammensætte nogle moduler, for eksempel noget videoovervågning og måske noget sensordata og måske noget styring af nogle motorer. Så kan man ligesom købe de her produkter sammen som nogle modulbaserede løsninger. Og servicemæssigt så abonnerer man på både opdateringer til systemet, man abonnerer også på sådan noget som, at det kan kommunikere over internettet, hvis man gerne vil kunne sammensætte flere fabrikker, for eksempel på tværs af internet. Yes. Det er sådan produkt-wise. Vi skal jo lidt på place, hvor vi sådan havde tænkt os at sælge det. Jamen, det vi tænkte på til at starte med, det er, at vi er nødt til at lave sådan noget opsøgende og lidt mere sådan aggressiv, udadfarende salg. Fordi vi er nødt til at snakke med dem, som sælger automatiseringsløsninger til virksomheder som Arla og andre, der laver produktion. Så vi er nødt til at sælge dem til dem, som sælger automatisering. Og det er vi nødt til at opsøge for ligesom at fortælle dem, at der findes det her fantastiske produkt, som kan løse alle deres sikkerhedsproblemer, og hvad har de værdi. Så det er sådan den til at starte med. På længere sigt, der tænker vi lidt at håbe på at opbygge en eller anden form for navn, så i stedet for, altså Danfoss går måske ikke ud og sælger deres sensorer til folk, folk køber dem fra Danfoss. Så vil vi også gerne have, med, at vores system bliver så attraktivt, at de ligesom kommer til os, i stedet for at vi skal komme til dem. Var planen på sigt. Var det ikke nogenlunde, jo, vi havde en plads? Jo. Cool. Price, der havde vi tænkt, at for at komme med i det her smarte system, altså betaler man noget indgang, altså noget oprettelsesgebyr af en eller anden slags, altså man betaler for at kunne komme for et produkt, det vil sige, man skal måske have nogle fysiske enheder, dem skal man betale et eller andet for de koster noget. Men vi vil egentlig ikke tjene de fleste af vores penge nødvendigvis på det, men måske mere på at levere services, altså opdateringer og levere nye komponenter, hvis det er brug for at skalere og licenser. Så vi kan få sådan en kontinueret indtjening frem for at udtage markedet og så ikke tjene penge mere. Men der er mange virksomheder, der baserer deres produkter på, at man fx betaler 100.000 for at få produkter til at starte med, og så har man mulighed for at købe et antal licenser, og så betale for opdateringer løbende. Men hvis man så holder op med at betale, så kan du ikke få opdateringer igen, før du køber produktet forfra, så man ligesom fanger folk i, at de bliver nødt til at blive ved med at betale for det. Yep. Udover det, så snakker vi om, at vi gerne vil belønne vores first movers, altså dem, som køber produkter til at starte med på en eller anden måde, fordi man skal ligesom have nogle referencer og nogle man kan sige, at de vil faktisk gerne være med. Så vi vil gerne gøre det sådan lidt til at starte med, enten gøre det billigere for dem, eller gøre det billigere, altså til at starte med, at de betaler noget i en periode for ligesom at overbevise dem om, at det er et smart produkt.
eller de betaler en nedsat pris i forhold til, hvordan det vil blive solgt fremadrettet. Fordi vi tror på, at produktet kan virke til deres formål, så vil vi også mene, at de kan godt betale en nedsat pris i en periode, så skal deres behov nok opstå, eller hvad skal man sige, de skal nok blive glade nok for det, ja, til at de har lyst til at betale. Ja, hvis man kan sige til, hvis man kan sige til en virksomhed, at I kan få det her på, om et år, der kommer mange produktionsvirksomheder til at bruge det her, og der kommer det til at koste 100.000 i oprettelse. I kan få det gratis i oprettelse, fordi at I er first movers, så kan det være, at man kan overbevise. Vi snakkede også lidt om, at first movers måske kunne prøve at betale med feedback. Altså, at de lægger noget tid i ligesom at komme med feedback på produktet, så det kan udvikle sig, og på den måde ligesom får rabat. Yes, så var der promotion. Vi vil gerne have fat i nogle trendsetters inden for branchen, automatisering. Blandt andet snakket med en gut, som laver sådan noget automatisering for et firma, der hedder Sesam. Som laver også noget, de rådgiver firmaer til, hvordan de skal automatisere. Og de har rigtig meget fokus på, hvordan man kan få ud af at lægge intelligensen ud til små enheder frem for at samle den på en eller anden server et eller andet sted. Og hvordan man kan gøre det sikkert. Så det passer rigtig meget ind i forhold til vores dagsorden at komme til at snakke med en, som er anerkendt i branchen, og som mange ser som fremadskuende eller dikterer, ligesom, hvordan fremtiden bliver. Ja, det der med at lægge intelligensen ud, det er meget alternativt eller sådan nyt, og det er det, vi er gode til. Så det er fedt, hvis vi kan få sådan en, der snakker for det, til at... Havde vi andet på promotion? Nej, vi snakkede om, at vi ville egentlig forsøge den vej igennem at blive en eller anden form for de facto i forhold til sikkerhed. Og distribution. Der er rigtig mange virksomheder, som bliver hacket, og det er rigtig træls, hvis man har automatiseret hele sin produktion, og der er en eller anden, der overtager det og tager det som gissel. Så hvis man kan overbevise virksomhederne om, at det her det er et sikkert system, så er det ligesom en god motivation for dem til at være med. Jeps. Så var der noget med nogle people her. Det handlede lidt om, at vi egentlig gerne ville prøve at begrænse antallet af mennesker i virksomheden så meget som muligt, og i og med, at vi koncentrerer os om software, så behøves vi ikke producere en hel masse. Og derfor så kan vi sådan set være en ret lille mængde af folk til en ret stor produktion. Ja, vi har i forvejen, vi har 3 IT-ingeniører, og ham den ene, han kan en masse med grafisk design og nogle forskellige ting. Og nu får vi noget business, så vi får måske sådan lidt alle de forskellige dele i virksomheden til at starte med. Yes. Så var der noget omkring processen. Vi snakker om, at det vi godt kan snakke om her, det er sådan en delvis form for brugerdrevet innovation. Altså, vi har et produkt, men det er ikke helt customiseret til det segment, vi gerne vil sælge dem til. Så derfor vil vi gerne bruge feedbacken til at udvikle på produktet, så man kan godt sige, process-wise kunne vi godt tænke os at lave noget, der ligner brugerdrevet innovation på en eller anden måde, i et eller andet omfang. Så stod der lidt i den her model om, at hvornår man ville forvente et turnaround og sådan nogle ting og så her. Og der tror jeg, at vi kiggede lidt på, at process-wise, der var der noget med, at vi ville gøre det inden for et års tid, at der ville nok være det omkring, at vi begyndte at tænke. Ja, men halvår vil vi gerne have noget konkret samarbejde op og køre med nogen, og om et år vil vi gerne på en eller anden måde have fået nogle penge ind for et eller andet. Så snakker vi om processen i forhold til salg, at det, at man kan måske bruge nogle leverandører, som er dem, der automatiserer ting i forvejen, dem findes der rigtig mange af, der sælger forskellige automatisering. Så hvis man ligesom kan bruge dem til at sælge vores produkt videre, så sparer vi at skulle ud og have sælgere ud af alle mulige steder og overvise om, at Arla og alle mulige andre producenter, at de skal købe vores specifikke produkt. Men vi kan nøjes med at producere til færre mennesker, som så sælger det. Så det hører lidt sådan til salgsprocessen. Ja, det er det der med, at hvis man skal have en sælger med en bil, så koster det 1 million om året. Det er faktisk ret mange penge. Jeps. Så var der physical evidence. Der snakker vi lidt om, det er faktisk noget med det, vi kommer til at arbejde meget med i det her projekt. Det er sådan noget med at indsamle, kigge på nogle cases og se, hvad er det, de rent faktisk har brug for. Hvad er det så, vi skal levere helt specifikt. Og det var blandt andet at snakke med sådan nogen som ham gutten fra Sesam, som er sådan en trendsetter gut, kan man sige. Eller i hvert fald en konsulent, som har en god idé om, hvad er det ligesom branchens behov er. For noget evidensbaseret læring. Ja. Og det hænger også godt sammen med lean-tankegangen, at vi vil gerne være sikre på, at det vi laver er rigtigt, før vi laver det. Jeps. Jeg tror, det var nogenlunde det. Ja. Any questions? Jeg har et spørgsmål. I sagde,
om et halvt år, så vil vi gerne have et samarbejde med en anden virksomhed. Ja. Hvad skal vi bruge det næste halvt år på så? Ja, det vi skal bruge et halvt år på, det er, at vi skal samarbejde med en virksomhed i form af, at vi gerne vil lave det produkt, de reelt skal bruge helt specifikt, kan man sige. Altså, det er inden for et år, det vi snakker omkring samarbejde med en virksomhed, det var mere nogen, der rent faktisk betaler noget. Altså nogen der kan. Jamen, I sagde jo, at I vil have first movers, de kan komme med gratis. Ja. Og mit spørgsmål er egentlig, hvad forhindrer jeg I at gå ud og finde nogen, som er med på vognen fra på torsdag? Vi er i gang. Altså, ja, det er vi er i gang med. Det, vores mål er bare, at inden for det næste halve år, der skal det ligesom være lidt mere struktureret, det samarbejde. Altså, vi skal have fundet nogen, der rent faktisk er med på vognen, og vi skal være i gang. Men det var et spørgsmål om, hvis vi snakker omkring, at deres pris, det er feedback, så er der ikke noget, der forhindrer det, kan man sige. Altså, så er det bare, kan I ikke tage fat i kompan eller slagteri ude i Brabrand? Vi har sendt en masse mails ud, vi har kontaktet nogen, og vi skal til at ringe til nogen. Så vi er i gang. Okay. Hans, han er meget sådan, I skal sælge det nu. Vi skulle have solgt det i går, så vi er sådan. Okay. Jeg tror, at det er første halvår, der skal vi bruge på reklame og så, hvad hedder det, markedsanalyse og undersøge. Jo. Mm. Jamen, jeg spørger, fordi jeg kan ligesom se den køre ud i flere forskellige tangenter, og der skal I lige være skarp på, hvad I skal prioritere. Det er også meget det, vores projekt handler om, det er også at finde ud af, hvilke kundegrupper, der er mest interessante, og så hvordan det er mest interessant at lave den her forretningsmodel. Og på det punkt, det er jo så ligesom, det er det, vi skal bruge det næste halve år på, samtidig med, at vi lige så stille forsøger at implementere alt det her evidensbaserede læring i vores virksomhed. Så det, jeg spurgte om, med hensyn til, har I en præcis forståelse af, hvor I gerne vil være, når I afleverer rapporten? Ja, hvad var det, vi skrev? Vi skrev, at vi gerne ville have alt det her læring, vi har fået her, og den forretningsmodel, vi er kommet op med, som vores problemformulering går ud på, den vil vi gerne have implementeret delvist i vores virksomhed, når vi afleverer. Ja. Så det er ikke et fuldstændig klart mål, men vi vil gerne have den delvist implementeret, den forretningsmodel. Og om et år vil vi gerne have den fuldt implementeret. Vi snakkede om, at vi gerne vil have nogle ret sikre udsagn fra nogle virksomheder om, at de vil købe systemet inden for det halve år. Det vil sige, om de så, hvor langt de er i processen, altså om de har fået noget ud til test til den tid, det kan sagtens ske. Men de skal i hvert fald være villige til at ville købe det efter det der. Ja. Men I skal aflevere jeres projekt i maj, ja. Og i morgen har vi marts. Ja. Jeps. Men vi har et produkt. Et stykke at skulle rykke på de få måneder. Det er et stykke at skulle rykke, men det er også, altså, man kan sige, produktet er også en relativt moden til det. Ja. Altså, det er ikke noget, vi skal ikke lave den store teknologiske undersøgelse, om det fungerer, for det ved. Så det, på den måde er det lidt anderledes end nogle af de her droneprojekter. Ja, imens vi arbejder på forretning, så har vi reelt set en ingeniør, der arbejder på fuld tid, som er afløbet. Lige nu, som lidt udvikler på det, så der sker også noget inden for udvikling. Yes. Yep. Anything else? Det ser ikke ud til at være tilfældet. Så er vi jo klokken kvart i. Sådan her. Tak for i dag. Jeg glæder mig til at komme hjem lige at se, hvad I har sendt til mig. Jeg kan mærke, at der er nogle af grupperne, der måske vil have en feedback med hensyn til, hvor I er, og blive skarpt på nogle af de spørgsmål, jeg har stillet i dag. Især den der med, hvor vil I være ved projektafdelingen. Jeg regner med at komme herned torsdag. Hvis der er nogen, der vil snakke der. I sender mig bare noget, så kan vi tage en snak om det torsdag, ikke også? Men det gælder også i de andre grupper. Ja. Ellers, nogle kommentarer og spørgsmål i forhold til vores formiddag. Du sidder og klør dig i nakken. Jeg troede, vi var færdige. Hva? Jeg troede, vi var færdige.
Har du kunne bruge de modeller? Jeg synes måske, at vi havde lidt meget overlap med ting, vi havde før. Ja. Og du siger, at det er dybere niveau, det synes jeg ikke rigtigt er. Jeg synes, det er det samme niveau. Og der ser fint nok i forvejstiden på at arbejde videre med det selv, men jeg tænker, at det måske ikke var så. Jeg tror, jeg er ikke sikker på helt den ene hånd, hvad man laver. Men ja, det er. Men, ja. Altså, jeg håber, at du har kommet et spadestik dybere i forhold til at kunne se, hvordan det skal operationaliseres i jeres projekter, de syv p'er. Ja, selvfølgelig er jeg kraftigt den tid, der er brugt på det, men den teoretiske viden, der er blevet givet om budgetanalysen, den havde vi fået af en trøjlemang. Okay. Det var det. Og det kunne være det, mig, der synes det. Jamen, det er fair nok. Bare ligesom mit æren har været at komme videre med det i forhold til relatering, at kunne se det i niveauer, og kunne se, hvordan I skal kunne bruge nogle af de informationer, som I når frem til, videre hen i jeres projekt, og kunne tage information der og koble det til. Om det så er de 7 P'er, Business Model Cube, produktlivscyklus, strategi, hvad det nu end kommer på. Så I bliver trænet i ligesom at tage information fra en del af analysen og kunne bruge det, genbruge det. Eksempelvis om det så bliver en SWOT-analyse, det vil også være oplagt at bruge det. Andre spørgsmål, kommentarer? Nope. Ja. Jeg tænker på, at jeg synes, at på nettet er fandt på andre modeller, men altså, får vi om andre modeller, der også kan bruges til makroanalysen. Nej, jeg har sådan set ikke andre på bedingen i forhold til makro. Bare lige for at høre, fordi vi fandt en anden, der hedder BGBE, eller den hedder ACE. Ja. Jeg tror, at andre, der så også håndterer noget makro. Ja. Men altså, det er lige så meget, fordi jeg ser den som en relevant indflyvning og har elementer, som man kan bruge. Og jeg synes, det er netop, som I brugte den, hvor jeg siger, nu laver vi analysen, og så identificerer vi et område, som vi vil fokusere på, eller to områder, som er vigtigt for vores projekt. Ja. Fordi så tager du den fra makro, og så kører du den ned på meso med organisationen, og det er dem, som vi tager videre og arbejder videre med. Jamen, tak for i dag. Nogle af jer vil jeg se på torsdag.